Jeg får at vide, at hernede i denne her gade, der bor en af verdens bedste bilpimper, Halleluja Sofus, som åbenbart... Hvad er det her? Skal man trykke på noget? Hallo? Hvorfor den da? Nå, er det gæster? Hej så. Hej. Hej. Sofus. Hej Jan. Hey. Hallo Jan. Hej så. Tak fordi jeg måtte komme. Jo, værsgo. Er der sindermander? Ja, jeg skal da lidt. Hold kæft, hvor er de flotte, mand. Ja, der står en sådan gammel Porsche 928, der så Porsche ikke blev færdig med, hva'? Men den er jeg så lavet færdig nu. Kan man tale om en færøsk pimpningsstil? Absolut. Men når jeg kører brudekørsel, hva'? Så kommer det lyd ud der foran mig. Det er fint. Det er noget, der duer. Kan man leve af det her? Nej. Min kone arbejder. En gang imellem, så får jeg ligesom det, og så dårligt vejr, og så kan ikke komme ud og køre bil. Så derfor her er det her to stående her, hva'? Altså bare for at få følelsen af lyd? Altså, bare for følelsen af lydlist. Det er Subaru, den der, hva'? Hvad er det for en? Subaru. Subaru? Ja. Nu ved jeg ikke, om Sofus er... Sofus! Men det er jo fantastisk at møde en mand, der pimper biler på Færøerne, hvor I stort set kører inde i mørke tunneller hele tiden. Man kan kun lige se dem glimtvis. Var det en pimpet bil? Eller var det en ildflue? Hvorfor halleluja, Sofus? Det er fordi, at jeg er en gammel gospelsanger. Altså, Old Rocket Crosser. altså gospel karaoke? Ja, den har jeg lige fundet, altså. Nu skal jeg prøve at synge det lidt. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblems of suffering and shame. So I cherish the old rugged cross. Det er jo som at have Nick og Jay, Dario Campe Otto og Michael Schumacher i én person simpelthen. Synes du, det er dejligt, når sådan en han stikker ud, ikke? Og fandme så brun. Og tænk at have en brun person på Færøerne. Der er måske sol, hvad? 17 nanosekunder om året. Du er fandme heldig med at ramme de stråler der. Till my trophies at last I lay down, I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for